Det vi ser her, det er mit hjemmelavede skateboard. Jeg har købt dækket for 50 kroner, og så har jeg selv malet det. Og trucken har jeg fået fra mit gamle skateboard. Og det tegn, der er hernede, det er mit eget tegn, som står for Patrick Camper. Som forestiller et P&K. P. Okay.